Jeg har det helt fint med det. Der skal være plads til alle. Der er 2,6 millioner flygtninge lige nu, og de kan blive spredt godt rundt i Europa. Så jeg har det fint med det. Jamen, jeg synes, det er okay i en vis grad. Men vi skal passe på, at der ikke kommer for mange, fordi at det koster også landet mange penge og mange ressourcer. Lige nu synes jeg ikke, det ser super godt ud. Så synes jeg, at vi skal have lavet en fordelingsordning for alle EU-lande. Jamen, jeg synes, det er lige lovligt meget. Altså, selvfølgelig, der kommer en vis... Altså, der kommer en del, og jeg bor selv tæt på et asylcenter, og jeg synes, at det er lige lovligt meget, der kommer. Lige lovligt mange. Og jeg synes sgu, det er for mange. Jeg har det sgu godt med det. Jeg føler mig utryg. Jamen, jeg synes egentlig, at det er okay, at der kommer indvandrere til Danmark. Men jeg har det sådan, at jeg synes, de skal kunne integrere sig, før de skal komme herind, og så dem, der ikke kan finde ud af at integrere sig, de behøver ikke at være. Jo, jeg synes, det er helt okay. Det er også lige for de der ballademager, der kommer, de skal bare ud igen. Men alle dem, der kan opføre sig ordentligt og få et job og det der, så synes jeg, det er okay. Nej, slet ikke. Jeg hører om det i nyhederne, men jeg mærker det ikke selv i min hverdag. Det gør jeg ikke lige endnu, nej. Men som det ser ud nu, så kommer jeg nok til det snart. Ja, det gør jeg. Jeg bor tæt på et asylcenter og mærker det helt vildt. Altså, de sværmer rundt om, og det er... Altså, jeg mærker det fuldt ud. Jeg synes ikke selv, at jeg mærker noget, men man hører der noget om det i nyhederne. Men personligt, så mærker jeg det ikke selv. Ikke sådan i min hverdag, men i nyhederne og radioen, der hører man rigtig meget om det. Men ellers så er det det samme som før. Super.